Simon, vær stille. Have I broken? No, you have not. Freja? Simon, vær nu stille. Yes, you have. What have you have broken your nose? Au. Gætter det? Nu tager jeg lige en mere, fordi alle skal høre. Godt. Ja, jeg har det næste. Lærke. Vær stille. Simon. Her. Prøv at være stille dernede. Det er lige der lærer Lærke noget også. Have I broken my? Og så hvad er det derovre? Simon, Marie. No, you have not. No, you have not. Oscar, flyt dine fødder. Have I broken? Nej, der skal kriges. Have I broken? Have I broken? Have I broken? Det er overhovedet ikke svært. My. Og så skal du vælge et ord. S. Oscar, jeg har det på film. No, you have not. Grunden til, at Sara hun kludrede i det lige før, det var fordi I sad småt, og I kunne koncentrere sig, fordi da jeg så gjorde det med en telefon i sammen, så godt. Er det virkelig der? Godt, Sara. Fristand, spørg mig. Kom. No, det hedder det ikke. No, you have not. Julie. No, you have not. 2,5 minut. Mille. Jeg har fået 2,5 minut. No, Plus lidt ekstra. You have broken your elbow. Jeg ved ikke, hvad man skal Tak for i dag.